Store bevægelser, langsomt tempo. Ja. Kom godt ned i lårene, for vi får varmet os godt op, ikke? Ja. For lidt stivhed ud af kroppen, hvis der skulle være noget. Helt ud og stå foran, ja, lige præcis. Yes, ja. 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 Jamen altså, det, jeg har jo lige startet med Adi og Jacob nu her, så der har vi primært har jeg sådan set lige været at finde det leje, hvor er de henne, og jeg har selvfølgelig set en masse kampe og sådan noget med dem sidste sæson, men jeg vil sige, på den måde har jeg lige skulle finde ud af, hvor er vi henne, og hvor skal jeg sætte ind. Jeg har selvfølgelig nogle ting, jeg synes, at jeg kan flytte dem på, og nogle ting, som jeg synes, at jeg kan flytte dem på, så vi også flytter os som hold. Så i starten her, de første 14 dage til 3 uger, der har det været sådan meget med lige at se det andet, og så starter vi op for næste uge på træningslejr, hvor vi putter lidt mere på i forhold til at blive kamprelevant. Det der med, hvis de slikker den i dybden. Ja. Der er jo bare det der med, hvis de lægger den i dybden, og man finder ud, man ikke kan komme ud, så skal vi jo bare finde. Men det er jo det, og det er også, vi lægger nogen ned her, der sker, altså, der hosterer jo inden. Ja, ja, ja. Og det er jo også det, men det er jo, når det er helt inden. Ja, ja. Ja, ja. Og så skal du måske nogle gange tænke på, at vi ikke bliver for offensiv, hvis de er for tæt på. Hvis de spiller herude, så er det okay. Helt tiden bare køre over. Er det det? Og det er lidt noget andet der. Man kan ikke satse på den, fordi han har højre benet. Præcis. Der er du nødt til at være lidt mere defensiv. Jamen altså, det har været rigtig nemt at starte op igen. Altså, det er lidt ligesom at komme hjem. Jeg har været her før i 4,5 år, tror jeg. Og så havde jeg en pause, og så har jeg haft ungdommen. Så fik jeg sådan en lille skade, som gjorde, at jeg var nødt til at have Thomas Frederiksen til at overtage på ungdomssiden. Men altså, igen, det har været simpelthen så nemt, og det er nogle gode drenge i truppen her, og det er også nogle rigtig gode drenge på ungdomssiden. Så det har været nemt. Helt fantastiske gutter og folk omkring, jamen dem kender jeg jo mange af, så det har været mega nemt. Ja! Ja! Højre, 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 og så er han jo kompetent også, så jeg synes, starten med ham har været rigtig, rigtig god. Og jeg er sikker på, at vi kommer til at udvikle os sammen. Jamen, altså, der er mange små ting. Han har set med, altså, han har selvfølgelig set alle vores kampe i efteråret, og har set nogle små ting, vi arbejder på, og blandt andet vores step til redning, og distancen på sparkerne og sådan nogle ting. Så det bliver lidt nørdet, men det er kun fedt. Så der er lagt en god plan for både dig og Jacob i den forbindelse? Det synes jeg. Det synes jeg bestemt. Han er god til at tage hånd om os. Alene, alene, alene! Læg af, stør! Stop, stop! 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 Det er vildt, det er mærkeligt. Jeg er glad for lige at kunne få lov til at sige farvel til gutterne her, nu når det gik lidt stærkt. Men det er jo et sted, der betyder meget. Så jeg vil helt 100 komme tilbage og kigge nogle kampe og holde med. Hvordan har det været det her halvår, du har været i klubben? Det har været op- og nedtur. Jeg startede jo med en skade af det, men utrolig mange opture også. Det har været sindssygt fedt, og jeg vil altid huske tilbage på det her halvår. Det er ligesom noget, hvor det har taget far. Det er nogen. Ja, jeg røv hul om dagen. Han er bare vild. Skal jeg bare lige skrive her ved siden af her? Ja, det er fint. Vi snakker lidt om det. Ja. Det ved jeg ikke. Vi ses. 100% hygge. Ja. Det glæder jeg mig til. Også mig også. Vi ses høje. Det skal vi. Held og lykke med det, ikke også? Jo, tak. Vi snakkes ved. Vi snakker. Smadrer igennem. Yes, vi kan godt lige samles herinde, blev vi enige om. Vi er jo nærmest ved at være smittet alle mand. Så det bliver bare lige kort her.
Vi må se, hvordan vejrforholdene først og fremmest er derude. Emil har lige været ude, og selvfølgelig blæser det, men det værste, det er vist ikke over os endnu, mens vi spiller. Men det må vi se. Spille efter forholdene. Ellers, to angriber her. MP, som ligger på 10'eren her. Sker noget tydeligt her. Det er her, hvor der sker noget specielt. To muligheder, som jeg snakkede om med Justin og Danny i går i forhold til pres. Indfra eller udefra. Det kan I styre lidt med lyd fra dig, MP, alt efter hvad vi gerne vil. Så det vil sige her, hvis vi går udefra her, der havde vi faktisk et par rigtig gode situationer i går, hvor du kom i pres, Justin. Yes. Jeg har ikke mere ud over rammerne for, hvad siger I, Okan og Emil? Vi går ud her om 5-7 minutter, og så kommer vi ind igen. Yes. Yes. Du tager, ikke? Jo. Hvis der er nogen udvikling, der råber og brøler, så er det ude, og så fokuserer på den beslutning, at det er den rigtige, du har taget. Ja. Så tager vi det bagefter. Altså, helst ikke noget kort ud. Men spil nu, hvad du ser. Og så kan vi tage det bagefter, ikke? Jeg noterer lidt. Jeg synes, vi har fundet hinanden godt, og selvfølgelig kan det sagtens blive bedre. Vi har været i gang i 3 uger, men jeg synes, der virker som om, vi vil have den her målmandsfagforening, som jeg rigtig gerne vil have, vi skal have. Vi bakker hinanden op og hjælper hele vejen op og ned i systemet. Højre op, dit højre op. Ja, lige præcis der. Langt nu. Der er jeg. Det er fandme fint, det der. Men det, jeg hæfter mig ved, det er, at han holder og mærker temperaturen i gang. God indsats. Dejligt med lige at mærke temperaturen i kampen. Både når du har været i aktion, og når det er en ikke-aktion for dig. Fuck, vi kan gerne smadre den sted til MP eller sådan noget. Og det skal man ikke modvinde. Nej, det er måske nok mest. Ja. Men ellers har du læst, at du er fint med, og du får sat ting med fornuftigt. Ja. Hurtigt i gang med det. Og også lige mærke til på det. Det ser rigtig fint. Der er ikke så meget som at sige. Klasse. Et offensivt udtryk, altså hvor vi kommer højere op i pres. Og så mangler vi bare, og det er jo mange årsager til med vinden og sådan noget der. Men så har vi en 4, 5, 6, 7 gange, hvor vi bare skal have mere kvalitet omkring bolden, når vi råber bolden. Altså spille den væk fra pres, ikke spille for tæt sammen, når vi får bolden. Sådan! Ja, ja. Selvfølgelig. Det starter allerede nu med at give point og selvtillid hjem, ikke? Det er rigtig den fornøjelse. Klasse, mand. Ind og nyd det. Jamen, det var rigtig fint, at Adi fik et clean sheet i dag. Han har været inde i en rigtig god preseason indtil videre nu her, og har fået opstartet et helt nyt samarbejde med Martinez, og det ser ud til, at de har fundet hinanden rigtig fint, og i dag fik han sit clean sheet, så det var rigtig godt til ham. Very good second half. Fantastisk. Vigtig med en sejr. På scoret 2 mål. Ligesom. Well done. Dylan. Perfect. God, rigtig godt udtryk i anden lang. Klasse. Under svære forudsætninger. Tak, boys.
Jamen, det var rigtig vigtigt at få den sejr over Thisted, som vi fik i dag her. En sejr, som er sindssygt vigtig i en periode nu her, som jeg også sagde til drengene, inden vi gik i gang. Vi skal til at skabe en mindre kultur, og der skal til at vinde nogle fodboldkampe, og nu har vi haft lagt ud med to svære modstandere i Superliga-modstand, som vi har fået, og i dag blev det sådan sejr over Thisted i en kamp, selvfølgelig var svært i forhold til de vindforhold, der var her. Men jeg synes, spilleren fik vist sig godt frem og fik så scoret 2-0 til 2-0 sidst i kampen, så vi vinder fortjent, synes jeg, 2-0. Ja, det er vigtigt, at vi får fulgt op på den sejr her nu, og for nu skal vi til Polen og have nogle rigtig gode dage sammen nu her, og skal spille et par kampe dernede også, hvor vi også jagter flere sejre, så det skal vi have ind under huden. Så vi glæder os til at tage afsted på træningslejr her på tirsdag allerede, så det bliver rigtig godt. That. We're going to meet in the conference room. Just spend 5-10 minutes just to loosen you up. You don't have to.